sætter 100 spins på. Det er 100 kroner. Og 285. Men det er lige nøjagtigt den fornemmelse, jeg har nu. At den bare spinder. Jeg ved, der er ikke en krone. Så. Simpelthen for hurtigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg har så også spillet, du ved, der er en halv time tilbage. Jeg synes, så vi skal prøve den der Western halløj. Jeg tror ikke, vi ikke rigtig, ja, en krone per spin. Men autospil. Lad os tage autospil på 100. Så det autogår simpelthen for hurtigt. Ja, den står på en rigtig, det er 1 krone mønt, fordi det er 10 øre stykke. Så det er 1,5 krone. Det giver dig lidt mere nu. Så skal vi have noget free spins. Nej. Oha, 10 kroner. Det er rekorden nu på den her. Men det skal man altså gøre, når man spiller slots.
man er på, hvis man føler, at den ikke rent sidder og klikker og klikker og klikker, og det ikke giver noget som helst, så skal man altså skifte. Åh, det er jo ikke så sygt. Det kan da godt være en næste spin, som givet en formue. Ja, den her giver der lidt nu, så skal man fortsætte. Det giver dig lidt. Ja, der var også det der bank pengeskab. 6 kroner. Der var pengeskab, man kan få, og de der wild, det har vi ikke prøvet nu. Men jeg har faktisk spillet rigtig lang tid. Ja, klokken er lige 1 minut over 12, så jeg har faktisk ikke fødselsdag mere nu. Ja, jeg tror også, det er et ur, det her. Så min fødselsdag er slut. Det er 5. november dag. Men jeg har haft også en okay weekend. Det havde jeg da. Ja, den hedder Wild Wild West. Der er nok plads til navnet på 2 slots. Men den er ikke meget for de free spins. Så, kom så. Det er de free spins, der man skal have en gang imellem, og det der pengeboksen, det er bare lige noget, man får. Jo, det kan man også, skal man sidde og klikke flere tusind gange, men så har man så også tabt flere tusind kroner. Nu er det der igen, man sidder og klikker, klikker, klikker. Ja, lad os gå tilbage til til den der Berserk. Det er så bare væk fra min Vikings of Berserks. Så må vi finde den på, på listen igen her.
ved jeg ikke. Den forsvandt der altså bare på min liste hernede. Men den her, den vil du godt lige give en sådan for 50 kroner. Så måske ikke lige nu. Det synes måske, jeg har vundet nok. Ja, men der kunne jeg have stoppet efter halvanden times tid, og jeg stadig havde over 500, så kunne jeg udbetale 500 og så spillet en time, men det gjorde jeg så ikke. Det er jo så det, man ikke gør. Jeg tror, det er ligegyldigt. Hvis man kan lide at spille på den her, så er det det, man skal gøre. Og så er en anden spilmaskine, man bedre sig på. Så er man ikke bare sådan heldig, så tror jeg, det er lige meget, sådan, hvad for en spilmaskine der er. Det er mig, der klikker forkert. Skål! Der er 20 minutter tilbage. Ja, det ved jeg ikke. Nu er der 200 tilbage. Jeg har spillet næste træ. Det var også godt, at jeg skulle stoppe nu. Det var 200 kroner, jeg havde besluttet mig for. Jeg har sat ind. Det har jeg nu. Så skal vi være en ansvarlig spiller. Jeg skulle selvfølgelig have stoppet efter en time.
og udbetalt de der 500 kroner. Yes. Jeg tror, vi stopper nu, fordi jeg har sådan en fornemmelse af, at det bliver det samme som i går, med bare sidder og klikker og klikker og klikker og klikker. Til sidst så er jeg så 0 kroner tilbage. Jeg tænkte mig at sætte 200 kroner ind. Og jeg har vist kommet til at sætte 400 kroner ind med en fejl. Jamen nu vil jeg stoppe det her. Og så vil jeg... Men jeg kalder så den Viking of Berserks. Ja, jeg vil begynde at kopiere oplov, og så vil jeg ubetale de der 200 kroner. Det vil jeg gøre. Så må jeg prøve igen næste måned. Yes, cut. Og klokken den er 10.11 der. Ja, og igen, jeg vil ikke anbefale nogen som helst at spille om penge online. Det er åndssvagt at gøre det, og specielt sådan en som mig, der ikke har særlig mange penge, og skal bruge penge som hvad. Det er hul i hovedet. Det ved jeg godt, der er. Så det vil jeg også skrive i min bemærkning, som jeg gør til de andre Mokoslots. Det er altså på eget ansvar, hvis man gør det her. Fordi det koster en virkelig mange tusind kroner. Selvom det kun er en krone, man spiller stykket, eller halvanden, og nu der er det jo rigtig mange. Man kan godt tabe 1.000 kroner på en aften, selvom det er en krone. Så det vil jeg ikke anbefale nogen at gøre, men der er så meget andet. Det er også nogen, der har som hobby. Og et eller andet at spille poker eller noget andet. Ja, der er altså svært nogle mennesker, der går helt ud af kontrol, og de 10.000 viser flere 100.000, det gør de der. Så ja, men der er mange måder, man kan bruge penge på. Man kan også købe en bil til en halv million, og, eller man kan også sidde og spille og drikke rødvin og så spille en halv million op på spilleautomater. Der er mange måder, man kan bruge penge på. Man kan også give dem væk til andre mennesker, eller alle mange måder. Yes. Men tak for at se med. Jeg vil begynde at uploade. Og cut.